I kan se her, det kaldes parallaxemetoden, hvor vi har jorden, E, solen og den nærmeste stjerne, og så nogle fjerne stjerner, som i virkeligheden er meget længere væk. Så ud fra det, så kan vi se, at det former en ret vinklet trekant, hvor vi har afstanden fra solen til den nærmeste stjerne, som kaldes den hosliggende kateter, og så har vi afstanden fra jorden til solen, som kaldes den modstående kateter, og så har vi afstanden fra jorden til den nærmeste stjerne X, som vi kalder hypotenusen, som også er D, og det er den, vi skal finde. Det kan vi finde ved at bruge den form, der hedder D er lige med jordens afstand, som er 149,6 gange 10 i opløftet 6 til sinus. Only you. Ud fra de informationer, jeg lige har fortalt omkring formlen til, hvordan man finder D, så bruger vi den information, der hedder 149,6 gange 10 opløftet 6, som er afstanden fra jorden til solen, divideret med sinus til den grad, vi nu har, som er Berners stjerne, 0,00151 grad. Resultatet kommer så i kilometer, som er 5,677419355 gange 10 opløftet 13, divideret med et lysår, som så angives i kilometer her, som er 9,46 gange 10 opløftet 12. Når vi så har divideret det, kommer resultatet lysår 6,00150375 lysår. Så ud fra denne formel kan vi så konkludere, at hvis Berners stjerne har en grad på 0,00151, bliver det cirka til 6 lysår. Men for at finde det i parsec, så dividerer vi det med igen med 3,3, fordi 1 parsec er lige med 3,3 lysår. Og det får vi så til 1,818 parsec. Så hvis Berners stjerne har 0,000151 i grader, er det det samme som at sige, at den har afstanden af 6 lysår og 1,8 parsec. Størrelsesklasser, som også er en del af afstandsbestemmelse, så i størrelsesklasser, så ser man mere på det lys, der bliver udsendt fra stjernen i forhold til, hvor man bruger i parallaxemetode, så bruger man vinklen af stjernen. Så i størrelsesklasse, så har vi 6 størrelsesklasser, hvor 1 er den absolut klareste stjerne, og 6 er den svageste stjerne, som man lige kan se med det blotte øje. Der er 2 slags størrelsesklasser, eller begreber, man bruger, når man snakker om størrelsesklasser. Det er den tilsyneladende størrelsesklasse, som er en lille m, som man kan se, det er den stjerne, man kan se lige for jorden. Og så er der den absolutte størrelsesklasse, som er store M, som kan ses, når man er 10 parsec fra jorden. Til den størrelsesklasse vil jeg gerne løse opgave 12, som er på side 143. Der er om størrelsesklasser. Vi kender de to informationer, der hedder, at lille m er 2,3 og store m er minus 4,6. Så skal vi finde ud af, hvor mange parsec den er fra jorden. Så vi siger 2,3 minus 4,6 er lige med. Så hvis vi minuser 2 tal, hvor der er 2 minuser, bliver det til plus, og så giver det alt 6,9. Og det er så resultatet til opgave 12. You're gone and I gotta stay high. Oh. Vi bruger den her graf til at aflæse, hvor langt væk en stjerne er i parsec. Så kan man så aflæse det ved at sige store m minus lille m, som er den tilsyneladende størrelsesklasse, minus den absolut størrelsesklasse. Og det giver så D, og det er den afstand, vi gerne vil finde. Grafen er bygget op på den måde, at vi starter fra 10'er, eller fra enerne, det må du undskylde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 20, 30, 40, 50, 60 og så videre. Indtil vi rammer 100, så går vi op i 100, 100, 200, 300, 400, indtil vi rammer 1000. Og så aflæser vi så på grafen, hvis vi nu starter fra x-aksen, aflæser på grafen, og så finder vi ud af, hvor mange parsec den er fra jorden. Er ikke den eneste formel, man kan bruge til at finde afstanden med supernovaer. Man kan også bruge den her formel, som er 10, som er m minus m plus 5 divideret med m, som så giver enheden i parsec. Så ud fra det vil jeg så gerne løse opgave 13 på side 145, som
giver os nogle informationer, som jeg bare har sat ind på lille m og store m's plads. Og ud fra det, så giver det bare det her tal. 1,6 gange 10 i 7. parsec. Jeg vil gerne fortælle om rødforskydning. Når en lyskilde bevæger sig i forhold til en iagttager, så sker der en ændring i lysets farve. Og hvis lyset bevæger sig væk fra iagttageren, så bliver der rødforskydning, og hvis det bevæger sig mod en iagttager, så bliver der blåforskydning. Hvis man lader lyset fra en stjerne gå igennem en spalte, og derfor igennem et gitter eller en prisme, så kan man finde ud af spektrallinjernes beliggenheder. Og man kan også finde ud af spektrallinjernes forskydninger, og ud fra forskydning kan man finde ud af, hvad deres fart er. Og på den måde ved man, at universet ikke står stille, men at det bevæger eller udvider sig. Only you. Nu vil jeg gerne forklare opgave 16, som handler om rødforskydning. En lysskær bevæger sig sådan, at Z er lige med minus 0,05. Og det udsendte lys, det har bølgelængden 630 nanometer. Og så skal jeg finde ud af, hvordan objektet bevæger sig i forhold til os, og hvad bølgelængden af lyset var, da det først blev modtaget. Da Z det er et negativt tal, så kan man se, at der er blåforskydning, og lyset det kommer mod os. Og for at regne bølgelængden ud, da lyset blev modtaget, så bruger jeg den her formel, hvor det er det udsendte lys. Og så siger jeg, ja, 630 gange minus 0,05 plus 630, og det giver 598,5 nanometer, og det er bølgelængden. Nu vil jeg gerne fortælle om Hubble's lov, og det var ham, som i 20'erne fandt ud af, at der er rødforskydning, og han fandt på formlen V er lige med H gange D, hvor V det er farten, og D det er afstanden. Og så havde han en konstant for H. Og V den er proportional med D. Den originale værdi for konstanten H, den var 500 km i sekundet per m parsec. Men i dag der er H bestemt til at være 71 km i sekundet per m parsec. Og loven den gælder for alle galakser, der ikke er påvirket af tyngdekraften fra Mælkevejen. Nous étions formidables. Tidslinje om vigtige hændelser, der er sket efter Big Bang. Big Bang skete for 14 milliarder år siden. 5 milliarder år siden er det der, hvor solen den blev skabt, og 1 milliard år senere er der, hvor jorden den blev skabt. For 600.000 år siden er der, hvor os mennesker vi blev skabt. Og i 1543 udgav Copernicus sin teori om, at jorden den kredser rundt om solen. I 1660'erne udgav Newton sin teori om tyngdekraften. Og i 1820 er der, hvor H.C. Ørsted han opdagede elektromagnetismen. I 1896 er der, hvor Antoine Henry han opdagede radioaktivitet. Og i 1916 er der, hvor Albert Einstein han udgav sin relativitetsteori. Og i 1930 er der, hvor man opdagede Pluto. Og i dag så har vi bare jorden, hvor der er rigtig mange satellitter, der kredser rundt omkring. Det kosmologiske princip er en teori, som i al sin enkelhed går ud på, at man ser universet som en homogen og isotropisk enhed. Det vil sige, at den er ens overalt, og eller ikke ens, men den er sådan bredt fordelt.
Og det lyder måske lidt underligt og falsk, men fordi vi ser store galakser formet, som kæmper ind imellem. Når man ser universet udefra, så er det ligesom bittesmå, så de her galakser ligesom bittesmå sandkorn på en kæmpe stor strand, og så er det hele meget lige fordelt. Det bliver på engelsk kaldt the visible universe, og det vil sige, at det er den del, vi fra jorden, så langt ud som vores kamera nu kan komme, kan se og stadig opfange lys. Bagved det, der har vi ikke modtaget lys endnu. Det lys har simpelthen ikke nået at komme hen til os. Derfor betyder det, at vi kun kan se en del af universet. Men derudover kan vi også se, at vi hele tiden der kommer et nyt lys hen. Den her grænsebarriere, den rykker sig ligesom hele tiden, og universet bliver ligesom større og større. Og ud fra vores synspunkt, der ligner det, at jorden er verdens centrum, og alting bevæger sig ud fra det. Men det kosmologiske princip forklarer også, at uanset hvor i universet du er, så vil fra den synsvinkel du er ved, vil det se ud som, at alting bevæger sig ud fra dig. Og derfor så vil det ligne, at du altid er i universets centrum. Så ja, det kosmologiske princip, hele universet er homogen isotropisk. Det er ligesom en stor strand fuld med små sandkorn. De små sandkorn er endnu mindre sandkorn. Det er selvfølgelig galakser og planeter og stjerner og måner, vi snakker om. Og ja, det var egentlig det kosmologiske princip.